Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Kangaroos. Her har vi fat i en rigtig god vinterstøvle, lavet med to velcroer, og så den gode lange model her. Nem at komme i og regulere. Der er en kraftig velcro her, god bred rem. Kan åbnes godt op, og nem at komme i med god varme og isolation i. Og så er der også tekstmembran, så den kan holde sne og fugtigt vejr ude. God støtte på hele kappen. God bund. God profil under, så man står ordentligt fast, men den er samtidig blød og fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.